Jeg synes, det er en af de sjove ting i fodbold, der er meget pres på. Og i princippet er det som fodboldspiller en af de ting, du skal score på, ikke? Det kan godt lide det pres også, selvfølgelig, som i går med straffekonkurrencen. Der vil jeg meget gerne sparke, så, og det fik jeg lov til, heldigvis. Der er mange ting, der går igennem hovedet på dig. Der er også mange folk, der siger, ja, men man skal gøre sådan og sådan. Jeg har altid bare... alle har sin egen måde at gøre det på, og der skal du også holde fast ved. Hvis du kigger på målmanden, så kigger du på målmanden, så sparker den hårdt. Så sparker du den hårdt, så sparker den i midten, så sparker du i midten. Jeg synes ikke, du skal ikke begynde at tvivle på det, du vil gøre i hvert fald. Så går det tit skævt. Har du øjenkontakt med målmanden, eller er det noget, du sådan bevidst undgår? Nej, jeg kan godt lide at kigge på målmanden. Det er jeg det mest at gøre på at se. Så han kan gøre udfaldet, om man går til højre eller venstre, så prøver at placere den i det andet hjørne. Og det er selvfølgelig en gang imellem, har man nogle målmænd, som bliver stående lidt længere. Og så skulle man gerne have et hjørne, og man siger, okay, så sparker han hårdt i den side. Men det er det ting, jeg synes, der er fedt og sjovt at gøre. Og som sagt, hvis man har en plan, så synes jeg, man skal holde sig til den plan, og så udføre det bedste, man kan.